bifald end det? Ja, okay. Kære sammen, også fra mig skal der lyde velkommen til Copenhagen Pride 2025! Jeg kan sige endnu en gang, har vores mange frivillige leveret. Vi har et Copenhagen Pride 2025, som bliver en kamp for og en hyldest for kærlighed, frihed og fællesskab. Og sidste år, da jeg stod her på scenen, så kunne jeg fortælle, at vores frivillige havde lavet et gratis program med mere end 100 events. Og i år kan jeg så fortælle, at de har lavet et gratis program med mere end 150 events. Så de næste 8 dage, det bliver virkelig den platform for aktivister, for kunstnere og for foreninger, som Copenhagen Pride skal være. Lige her på Pride Square og i hele byen. Vi kommer til at have de vigtige samtaler. Vi kommer til at skabe fokus på de problematikker, vi arbejder med hele året rundt. Og så skal vi selvfølgelig igen i år have en kæmpe fest, og vi skal fejre, at alle de sejre, vi har opnået, og vigtigst af alt, skal vi fejre hinanden, og vi skal føle os frie sammen. For det er sgu okay at protestfest, og det gør vi på trods af alle de udfordringer og den modstand, vi har haft det sidste halvandet år. Det er netop den modstand, vi har særlig fokus på i år, hvor vores tema er ens for alle. Det er et budskab, der ikke bare skal være tomme ord, men en vision for verden, hvor de rettigheder og den værdighed, vi kræver for os selv, også skal gælde for andre. Og uanset hvem du er, hvem du elsker, eller hvem du identificerer dig som. Det er en verden, hvor rettigheder ikke gradbøjes, og hvor det helt simpelt skal være ens for alle. Men vi ved alle, at sådan er verden ikke. I hvert fald ikke endnu. Tværtimod, så ser vi, at vores miljø er under et kæmpe internationalt pres. Vi ser det i USA, hvor rettigheder rulles tilbage, diversitets- og inklusionsinitiativer er under angreb, og hvor queer-historien helt bogstaveligt bliver omskrevet, og hvor transpersoner bliver skrevet ud af historien. Også her i Europa ser vi. I Ungarn er Pride blevet forbudt, og i lande som Italien og Tyrkiet vinder anti-LGBTQIA+-politik frem. I Storbritannien står transpersoner i øjeblikket over for en masse diskrimination og en lovgivning, der trækker udviklingen tilbage. Og selv her i Danmark, så oplever vi politikere, der vil gøre vores lov mindre inkluderende, og det er helt tydeligt en skræmmende tid for os alle. Og bliver nødt til at gøre noget, før vi risikerer at miste de rettigheder, vi har kæmpet os til. Og derfor er det også vigtigere end nogensinde, at vi ikke mister modet, at vi ikke giver op. For som vi har lært gennem historien, så er det i de mørkeste tider, at vores fællesskab kæmper stærkest. Som da jeg med flere af Copenhagen Prides medlemmer tog til Budapest i juni, og sammen med 100.000 af mennesker protesterede mod Orbáns Pride-forbud. Jeg vil aldrig glemme det. Det var en af de største oplevelser i mit liv. Og det er den slags solidaritet, vi har brug for. For vi er på mange måder et mørkt sted. Vi er et sted, hvor hadforbrydelser stadig sker hele tiden her i Danmark. 4 ud af 5 LGBTQIA+-personer har oplevet diskrimination på arbejdspladsen. En tredjedel af os holder ikke vores partner i hånden, når vi går på gaden i det offentlige rum. Og der er helt nye undersøgelser. Helt nye fra 2025, der viser, at en 1/5 af danskerne er homofober. 20% af Danmark er homofobisk. Det er næsten ikke til at forstå. Det er så tydeligt, at det fremskridt, vi har opnået, er så skrøbeligt. Og det udfordrer os, ja, globalt, men også herhjemme. Og så må man sige, at den usikkerhed også har ramt Copenhagen Pride. Nogle af vores tidligere stærke allierede i erhvervslivet, de har tøvet. Ikke fordi, at de er imod LGBT+-rettigheder, men fordi, at vi alle står i usikre tider, og det er svært at navigere i. Men det har aldrig været vigtigere at stå fast end nu. I en tid, hvor LGBTQIA+-rettigheder er i fare verden over, og hvor vi har brug for allierede og virksomheder, der træder frem mod og handler. Derfor er vi også ekstra taknemmelige for de 40 partnere, vi har i år. Ja, vi har 40 partnere, skulle man tro det. Og jeg kan sige det som det er.
Copenhagen Pride, vi har lyttet, vi har lært, og vi er på vej videre. Altså, Rådhuspladsen er vi ikke med på, at nu skal vi komme videre. Det er på tide, at vi finder hinanden, både i de samarbejder, vi har, og vi har haft, og i miljøet generelt. Vi bliver nødt til at stoppe med at modarbejde hinanden om de små forskelle, der deler os, fordi der er så uendelig meget, der forener os. Lad os stå sammen, veje Pride-flaget højt, larmende og stop. Og som Niels også nævnte, brug energien på at kæmpe for en god sag, ikke imod andres gode sager. Og som jeg nævnte, så er der jo så 150 gratis events, inklusive 8 dage her på Rådhuspladsen. Og Pride er gratis for jer at deltage i, men det koster mange penge at organisere. Og vi vil ikke lægge skjul på, at vi er økonomisk udfordret. Så vi beder alle om at støtte os. Alle, der har og stadig sætter pris på et fantastisk menneskerettighedsprogram, vores mange koncerter, vores kulturevents, familiearrangementer, kampagner, samarbejder, frivillige events osv. osv. Alle jer, der ønsker, at alt det fortsætter. Vi beder om jeres støtte. Og den bedste måde at gøre det på, det er køb jeres drikkevarer i vores bar, køb et støtteapparat, bliv medlem, doner og tryk på QR-koden, send noget på MobilePay. Det hele betyder noget. For vi vil fortsætte kampen. Og Copenhagen Pride er stadig den største og mest tydelige platform for LGBTQIA+ rettigheder. Så vær med til at sikre Copenhagen Pride også i fremtiden kan være en stemme for dem, der ikke bliver hørt. Vær med til at sikre, at vi ved Pride kan hylde alle som deres ægte, ærlige og autentiske selv. Og apropos at hylde, så vil jeg gerne slutte. Ja, jeg er snart færdig. Jeg vil gerne hylde nogle af dem, som virkelig har kæmpet for vores miljø. 2 organisationer, der i 40 år har kæmpet for seksuel sundhed og imod stigmatisering. Positivgruppen og AIDS-fondet, der i 40 år har vist os, at solidaritet er det stærkeste våben. De har gennem årtier kæmpet for dem, der blev udstødt, kæmpet for dem, der blev syge, og for dem, der blev gjort tavse. Og her, 40 år senere, synger vi stadig Den jeg elsker jer. Så lad os nu huske på det. Og ja, det kan lyde så banalt, men det er det, det handler om. At rumme hinanden, at give plads, og vigtigst af alt, at elske hinanden. Som under 80'erne og 90'ernes AIDS-epidemi, der troede med at rive os fra hinanden, skal vi igen finde sammen. Vi skal finde fællesskabet, kampgejsten, og det gælder politikere, virksomheder og alle individer. Vi har alle et ansvar. Brug jeres stemme, jeres handlinger, jeres platform til at skabe forandring. Stort tak og tillykke til jer, og også til plejehjemmet Slottet, som nu i 10 år har haft en regnbueprofil. Kæmpe stort tak til jer. Og så vil jeg slutte med at sige tak til vores bestyrelse, til vores lille, men benhårde sekretariat. Tak også til alle vores leverandører, der på trods af vores udfordringer står bag os og med os. Tak til alle vores mange frivillige, der helt bogstaveligt knokler dag og nat for at skabe Copenhagen Pride i barer, backstage, på parade, som legepatruljer osv. osv. Og så vil jeg gerne give en ekstra stor tak til nogle andre frivillige, nemlig vores fagansvarlige og vores helårsfrivillige. Tak for, at I bliver ved. Tak for, at I har stået igennem det seneste år og har fortsat arbejde. Det er virkelig et utaknemmeligt job. Ikke nok med, at man ikke får løn for det, så føler der heller ikke noget anerkendelse med. Så jeg er vitterlig og hele bestyrelsen glad af hele vores hjerter, fordi I bliver ved, og jeg er så umådeligt stolt over alt det, I har lavet. Uden jer ville der vitterligt ikke være nogen Pride, så Rådhuspladsen giver lige dem den allerstørste klapsalve. Og nu vil jeg være tak til alle jer, der er kommet. Tak for at støtte vores kamp for at gøre det ens for alle. Jeg håber, vi ses hele ugen. Velkommen til Copenhagen Pride 2025. Og smut sig op og køb noget, de bare. Happy Pride!